Vi skal i gang med kapitel 1 i den enormt spændende bog. Den kommer I hurtigt over, så vil jeg også synes, den er spændende. Hvordan styrer man? Når man kører bil, hvad bruger man det der speedometer til? Kigger man efter det? Overhold farten. Altså jeg vil sige, i morges, da jeg så en fotovogn holdt ind i siden, da øjnene gik øjeblikket fra fotovognen og så videre. Og så tilbage igen. For at se, om den blinke. Og det er på trods af, at jeg altid sætter den der autopilot til, sådan at jeg behøver ikke at tænke over det. Men øjnene kører helt automatisk lige og tjekker. Så har vi en omdrejningsstiller. Hvad bruger vi den til? Ja. En Ferrari, et eller andet bestemt mærke, den kan køre, eller et eller andet bestemt model, den kan køre 110 km i timen i første gear. Det er enormt praktisk, når man skal accelerere fra 0 til 100 på 2 sekunder, at man ikke behøver at fumle med gearskift. Men hvis man siger, jamen, så behøver man jo i Danmark stort set ikke bruge anden gear, så har man motor, der altid kører med 9.000 omdrejninger. Det er ikke praktisk. Så vi ved, hvad vi bruger tingene til. Men det vi styrer på, når nu I er færdige her, det er økonomi og kun økonomi. Men kan man styre en virksomhed på kun økonomi? Altså, jeg har en drøm om at lave en virksomhed. Og det eneste, jeg sådan set ved om virksomheden, det er, at den skal give 1 milliard om året i overskud. Alle de der detaljer med, hvad vi skal lave sådan noget, det er jeg ikke kommet til endnu. Det er godt nok svært at lave sådan en virksomhed. Og det er jo det, vi er nødt til at styre på de andre ting også, og derfor så er vi nødt til i løbet af året at sige, at det er ikke kun økonomi, vi styrer på. Altså, økonomi kommer vi aldrig nogensinde udenom, fordi hvis man ikke har fuldstændig styr på sin økonomi, så har man ingen virksomhed, og så er den ikke længere. Men hvad med det der med at finde på noget nyt? Altså, den mest geniale mand i verden, han tog en plastikpose, og så sin loddekolb, og så lavede han lige nogle punkter, sådan man kunne lave isterninger med den her plastikpose. Så tog han patent på den isterningpose. Da det så var gået 17 år, eller hvor lang tid, sådan en patent, den udløber, det lærer I erhvervsret. Så tænkte han, jeg må finde på noget nyt. Så laver han en ny isterningpose, hvor man lige vendte den på hovedet, så lukker den sig selv, så man slap for at binde en knude. Så havde han 17 år igen til at tænke på noget nyt. Og jeg er helt sikker på, at når de 17 år, de er ved at gå, så finder han på noget nyt genialt. Hvis han ikke siger, det var nok. Men hvis vi ikke finder på noget nyt, så kommer konkurrenterne over ham også. Så vi er nødt til hele tiden at holde øje med, hvor meget værd vi rent faktisk. Vi er også nødt til hele tiden at kigge på, har vi styr på vores processer? Den der med, at vi lige bruger 10 timer på noget, vi ikke har behov for, det er da ikke smart. Vi er nødt til hele tiden at sørge for, at vores processer kører på den rigtige måde, for ellers holder vi ikke vores omkostninger i ro. Hvis vi ikke har styr på vores processer og udvikler dem, så får vi heller ikke noget innovation og læring. Så vi er nødt til at have styr på, hvor tilfreds er kunderne. Det bedste sted, jeg nogensinde har været, det var i skat. Vi kunne svine kunderne til år efter år, de kom igen. Men skat er den eneste virksomhed i hele Danmark, der kan gøre det. Fordi alle andre steder, der risikerer man, at kunden går. Så hvis kunderne ikke er tilfreds, så har man heller ingen virksomhed. Men hvordan finder man ud af, om kunderne er tilfreds? Og her bliver det varmt. Man bliver faktisk nødt til at snakke med dem. Man bliver nødt til at spørge dem. Og man bliver nødt til at kigge på, kommer de igen? Man kan sagtens have den der, i min lokale købmand i Jørgen, der har man fået sådan en fin apparat ved udgangen. Og så når man går ud, så ligesom Elgiganten, så trykker man på, at man er tilfreds eller man er utilfreds med dagens handel. De første gange, som de kunne vise sådan, den går jeg bare forbi, fordi jeg er ikke utilfreds. Så er min datter med uhanden. Så blev jeg vendt til, at hvis jeg ikke var utilfreds, så kunne jeg lige så godt klikke på den glade smiley, og så sige, at jeg var egentlig godt tilfreds med at handle der. Men vi er nødt til at prøve at styre på flere forskellige forhold. Jeg vil bare lære om økonomi. Alt det der andet filer og fjaller, det kan vi tage med. Og ellers er det de andre fag, der måske støtter op på det, eller andendelsfagene, når I tager afsætning. For der er det jo vigtigt, at kunderne, de har lyst til at komme igen. Det er en masse statistik og sådan noget. Det kan I godt lide.
Når du nu tegner sådan en organisationsdiagram, så har I alle sammen i jeres virksomhed. Hvorfor tegner I det? For at kende referencerne. Så når jeg sidder hernede og skal snakke med Sanne, der sidder heroppe, så gør jeg det, at jeg går op og snakker med min værkfører, der så snakker med produktionschefen, der så snakker med den administrerende direktør, der snakker med økonomichefen, der så snakker med Sanne. Det er jo ineffektivt. Det er ineffektivt. Jeg ringer til Sanne og spørger, hvor meget er nu, man kan få per kilometer? Og så siger Sanne, du kan ingenting få, og så okay. Og så er jeg glad. Eller også så siger hun 3,60 kr, eller hvad taksen den nu er. Altså, de der kommunikationskanaler er i princippet beskrevet her, hvis ting går galt. Men hvis ting fungerer, så er der masser af kommunikationskanaler, vi ikke beskriver her. Men når vi skal fordele arbejdsopgaver, så fordeler vi dem efter organisationsdiagrammet. Så vi ved, hvem har ansvar for hvad. Men når Sanne hun får en enormt god idé til, hvordan man sparer i produktionen, så går hun derned og snakker med en værkfører, og så siger, kunne man ikke? Og så enten så griner han og siger, at det her kontor, der har man ikke forstand på. Og så når hun har gjort det 3 gange, så lytter han alligevel efter, og så siger han, vi kan godt prøve. Eller også, så siger han, det var da en god idé, lad os prøve det. Hvis man... Er det dig, der var det? Nej. Så bare for at være fremtiden, så spørger jeg videre. Camilla. Tak. Så tror jeg, vi har styr på de fleste. Så mangler jeg kun vedkommende, der blev tilmeldt i dag. Hvis nu man har en virksomhed, hvor man gerne vil prøve, hvis nu man har en virksomhed, hvor man gerne vil gå ind og komme med et forslag, så næste gang, der er nogen, der får en god idé, så kommer de med forslag. Hvis man har en virksomhed, hvor man hver eneste gang, der er nogen, der kommer med forslag, siger, det har vi prøvet, det gider vi ikke. Hold nu op, det har du ikke forstand på. Så er man sikker på, at forhånden holder folk op med at komme med forslag. Det jo handler om, det er at få opdyrket den der kultur, hvor vi tør at prøve. Når vi så tør at prøve, så har vi en dynamisk organisation, der begynder at arbejde. Og det er jo en af de ting, som vi er nødt til at få en virksomhed, som kan tilpasse sig de omgivelser, vi har. Fordi vi sidder og kigger på regnskaber. Når vi sidder og kigger på regnskaber, så sidder vi og kigger på, hvad har vi gjort tid til? Det vi har gjort tid til, det er vi formentlig gode til, fordi det vi øver os i rigtig, rigtig længe. Og hvis vi øver os i det rigtig længe, så har vi haft tid til at specialisere os, tid til at finde ud af, hvordan skal man gøre. Men så er vi nødt til at kigge på, hvad vil vi så? Hvor kunne vi godt tænke os at komme hen af? Dengang Samsung, de begyndte at lave mobiltelefoner. Det er sådan en helt naturlig refleks. Man står på et skibsværft, og så siger man så, hvad skal vi så lave? Og så er det lige pludselig en, der rækker hånden op og siger, kunne vi ikke lave mobiltelefoner? Nej. På et eller andet tidspunkt, så er de begyndt at lave noget elektronik. Og det der elektronik har så taget mere og mere med sig. Så man, på et eller andet tidspunkt, så har man fundet ud af, der ser godt nok ud til at lave penge i Danmark med mobiltelefoner. Så de sagde, det vil vi også. Nu er det så en af verdens største producenter af mobiltelefoner. En af verdens største producenter af fjernsyn. Men er egentlig startet tilbage som svær industri. Og på et eller andet tidspunkt, så har de fundet ud af, at vi vil godt prøve noget andet. Når nu I sidder her, så er det fordi 99% af jer har fundet ud af, at I vil godt prøve noget andet. I vil godt flytte jer. Og så den sidste procent er blevet sendt i byen af konen, der siger, at jeg gider ikke se på jer hver onsdag. Nå, det var mig. Men den der, hvor er det egentlig, vi vil bevæge os hen? Hvad er det for nogle mål, vi vil arbejde hen imod? For virksomheden. Den er vi jo nødt til at begynde at arbejde med. Jamen, hvad er en virksomhed så for noget? Neurosearch er en virksomhed, som er på vej til at holde op med at eksistere. Neurosearch er en lidt kedelig virksomhed. Fordi de eksisterede i Vest- og Vindgående i over 28 år. Og de havde 3 år med overskud efter skat i løbet af 28 år. Her er de underskud på næsten 400 millioner kroner.
Det år, hvor de havde overskud, det havde de 12. Så havde de 4-2-agtigt. De andre overskud. Hvis man kigger, så kan man se, at i 2005, der ændrede de strategi, og så begyndte de at lave kæmpe store underskud. Fuldstændig bevidst. I 2008, dengang finanskrisen var på sin værste, der gik de ud på aktiemarkedet og sagde, vi mangler penge, og fik 700 millioner kroner i ekstra egenkapital. Det de forskede i, var tre ting. Den ene ting, den tager en, det er ikke Parkinsons, den hedder, men en af de der sygdomme, der foregår inde i hjernen, hvor hjernen den bare begynder at skrumpe. Ekstremt ubehagelig sygdom, fordi man faktisk er bevidst om, at hjernen den begynder at skrumpe i en periode, indtil lige pludselig så er det overstået, så, hvad hedder det, så kan alle andre se, at det er forfærdeligt, men så mærker man ikke noget selv mere. Men i de der 10 år, der går, før hjernen den er dernede, den er ubehagelig. De kan ikke helbrede sygdommen, men de kan forhindre, at den foregår. Det er de forskere i hjernen på folk i over 20 år for at finde ud af, hvordan man gør det her. Den medicin koster 100.000 kroner per behandling og kan udskyde sygdommen i op til 10 år efter mange behandlinger. Så det er ikke sådan en, man tjener rigtig mange penge på, men der er penge i den. Den anden medicin, de kiggede på, det var nok, nu de var inde og pille hjernen alligevel. Hvorfor er det, at vi kommer til at se sådan her ud? Hvis nu man kunne få hjernen til at sige, jeg er mæt nu, i stedet for at sige, hvor er det matadonix, så kunne man styre, hvordan fedme ser ud. Hvis man kigger på antallet af amerikanere, der har en BMI over 35, så gør det sådan her. Det vil sige, hvis man bare tager det med en BMI over 35, så er der milliarder på det marked. Og hvis man så tager næste skridt og så siger, nu tager vi dem med en BMI ned til 30, og så ned til 27, som er den officielle fedmegrænse nu, så er der endnu flere milliarder. Vil du på slankekur, eller vil du have en pille? Hvor kan man købe pilleren? Altså, den medicin var rigtig mange penge i. Så når folk de gik ud og gav dem 700 millioner, så er det jo rent lotto. Hvis de vinder det her, så tjener de penge. Det kan godt være, at der går 20 år mere, inden de finder ud af det. Men der så ud til at være medicin, eller penge i det. Så kom Novo, de mest trælse mennesker i hele verden. De laver insulin. Når man laver insulin, så bekæmper man sukkersyge. Det vil sige, at man behandler sukkersyge patienter. De gik ind og lavede en fedmemedicin. Og der var alle analytikerne, de sagde, at det er en win-win. Enten så virker fedmemedicinen ikke, så er der flere, der får sukkersyge. Så kan de sælge insulin, eller så virker fedmemedicinen, og så tjener de masser af penge, men mister noget salg på insulinen. Så fuldstændig ligegyldigt, hvordan det gik, så vil Novo vinde på det. Novos medicin var meget mere simpel end Neurosearch, men den virkede bare, eller så ud til at virke. Og så er man nødt til at lukke det der. Det er trælst. Vi kommer lidt tilbage til, hvad de vil. Fordi, hvis man kigger her, så deres omsætning. Der i 2006, der besluttede sig for, vi vil ikke sælge vores forskere. For det er jo det, de gik over til i 2002. At sige, når de her hjerneforskere, de kan hjælpe andre virksomheder, så kan de få nogle penge i kassen. Men når man laver noget for andre, så drosler man det ned, man laver for sig selv. Og det er jo det, de laver for sig selv, de tror, de skulle tjene deres penge på. Den her virksomhed kom aldrig videre. Men prøv at tænke, 28 år med underskud efter underskud efter underskud. Og der er stadigvæk nogen, der bliver ved med at spille penge i den. Så den virksomhed havde et mål, og de vidste, hvad målet var. Det lykkes bare aldrig for dem. Det er lidt synd. Det er det behov. Hvorfor arbejder de? Ja. For at kunne spise. Det vil sige, at du ligger helt hernede i det fysiske basale behov. Vi har behov for mad, drikke og søvn og andre fysiologiske behov. Så jeg arbejder ikke for at kunne spise. Jeg har en rig kone, så selvom jeg holdt op med at arbejde, så er det nok for mad hver dag. Jeg arbejder faktisk, fordi jeg synes, det er sjovt. Tror jeg. Hvis nu man kigger på den, så har vi først de fysiske behov. De fysiske behov, det er mad,
drikke, søvn, nogle andre. Så har vi et sikkerhedsbehov. Når jeg er mæt, så begynder jeg at tænke på, kan jeg også få noget at spise i morgen? Har jeg et sikkert sted at sove, hvis den der sabeltiger, den kommer? Eller er jeg sikker på, at jeg kan tage et husleje næste måned? Jeg begynder at tænke i sådan nogle ting. Men så længe jeg ikke er mæt, så tænker jeg bare på, at jeg er sulten. Når jeg så ved, at jeg har til husleje, og jeg har sådan en rimelig stabil tilværelse, så begynder jeg at tænke på, hvordan skal jeg få dækket de sociale behov for at være sammen med andre? Når I sidder her, og der ikke var landmænd herinde, så har I alle sammen fået dækket de sociale behov i løbet af dagen. Fordi når man er på arbejdspladsen, så har man social interaktion med andre mennesker hele dagen. Kommer an på, hvor mange man er. Kommer an på, hvor mange man er. Hvis man er i en meget lille virksomhed, hvor man er sig selv, og man ikke snakker med kunder, så kan man godt risikere, at så skal man ud og have dækket, og så kan man bruge det her. Men langt, langt de fleste vil med de kollegaer, man har, få dækket i hvert fald en stor del af sociale behov i løbet af dagligdagen. Gør man det ikke i løbet af arbejdsdagen, så dækker man det jo i fritiden. Landmænd med kvægdrift er næsten de værste, fordi de snakker meget med køerne i løbet af dagen. Hvis man har gris, det er noget helt andet, fordi når man har gris, så snakker man ikke med køerne. Når man har gris, så går man ud og trykker på knappen, og så bliver de fodret. Og så kontrollerer man, at der ikke er nogen døde. Men køer, det er rigtigt dyr, dem kan man kæle med sådan noget. Det er en fordom, det ved jeg godt. Så når man har fået dækket sit sociale behov, så begynder man at tænke på sit ego-behov. Hvordan finder jeg hen i den gruppe, hvor jeg synes, jeg hører til? Det er de der mænd, der er med i cykelklubben. De der mænd, der er med i cykelklubben. De vejer ligesom mig 15 kilo for mig. Og så har de købt en cykel til 55.000. Og så står de og fortæller om den her fantastiske cykel. Og så kan man få ekstra udstyr til den. Og så man tænker, i stedet for nu at købe sådan en cykel, der vejer 600 gram, inklusive gear, hvad med at tage 5 kilo? Det er meget, meget billigere. Og faktisk meget sundere. Men de vil gerne fortælle, at de synes, de hører til, fordi de har råd til at købe det der udstyr. De andre, der køber det, det er dem, der kører som A-rytter, dem der er ved at få licens. Og der er mange af dem, som er rigtig, rigtig unge, så de har råd til at købe cyklen selv. Men så er der nogen, som godt vil give dem cyklen, fordi de er så dygtige. Men det der ego-behov, der har man behov for at vise sig det rigtige sted. Og definere, hvem er jeg? Så er det selvrealisering. Når nu Bill Gates han når ned på et golfhandicap på en, hvad skal han så gøre? Det der verdens rigeste mand, det har han sat flueben ved 10 år i træk. Den, der har givet mest vægt til velgørenhed, det har han sat flueben ved 10 år i træk. Hvad skal han gøre for at gøre sig selv glad næste gang? Dengang Maslow han tegnede den, så tegnede han den ikke som trekant. Men han sagde, behovene er sådan, at når vi har fået opfyldt vores behov, så koncentrerer vi os om det næste. Og derfor så bliver det en trappemodel. Og der var tankegangen, at det er da svært at komme helt derop. Men er det det? I 2012 lavede jeg noget vanvittigt. Jeg kørte over Storebælt på cykel fra Aarhus. Når jeg gjorde det, så var det fordi, jeg synes det var sjovt at komme derop. Jeg gik hjem til min kone og siger, man kan køre fra Odense, eller man kan køre fra Aarhus. Fra Odense der er det 150 km, fra Aarhus der er det 375 km. Og så hun siger, 150 km, du kan da altid bare sætte op på cyklen og køre 150 km. Det kan enhver at gøre. Og så, okay, så er han nødt til at køre 375. Bare for at vise for mig selv, at jeg kan. Men det er jo ikke vanvittigt. Prøv lige at tænke, i Jørgen havde man i 2013 60 mennesker, der valgte at cykle til Paris. Lav så et nyt hold, der i 2015 cyklede til Paris. Og nu er der nogen af tumperne, der er ved at lave det tredje hold på 60 mennesker, der skal cykle til Paris. Det er Jørgen, en kommune med 63.000 indbyggere. Man samler sådan et hold, så har man 5, 6, 7, 8, 900 Team Rynkeby-folk, der cykler hver år. Man har taxaholder, man har 2.000 mennesker hver år fra Danmark, der cykler til Paris. Det gør man ikke for at fortælle, jeg har cyklet til Paris.
Altså, det er da fedt, når man har cyklet til Paris. Men prøv lige at tænke, at man skal igennem 5.000 km træning, inden man får lov til at komme med på turen. Nogle af dem har kørt 15.000 km træning. Det er da ikke fordi, man gerne vil fortælle om det. Det er fordi, man egentlig synes, det her vil jeg. For det er den eneste måde, man kan motivere sig til igennem et helt år eller halvanden år, at træne 2 gange om ugen med 120 km for at kunne komme til Paris. Der var 2 kommentarer. Hvorfor mener du så, at du er oppe i selvrealiseringsbehovet og ved at arbejde? Ved at arbejde, det er fordi jeg arbejder med noget, jeg synes er sjovt. Ja, det er sådan en selvrealisering. Er det så ikke mere ego-behov? Nej. For hvis det var det ego-behov, så havde jeg valgt noget, der gav prestige, i stedet for noget, der er sjovt. Men hvis det er selvrealiseringsbehov, så må du føle, at du skal flytte dig. Ja. Så burde det jo mere være en uddannelse. Nå, hvorfor? Fordi du føler, at du skal flytte dig. Og du skal nå et nyt mål. Ja. Hvordan når du et nyt mål ved at arbejde? Det der står her, hvordan når du så et nyt mål? Hvordan tilfældigheder du selv på den måde? Ved at det hele tiden lave noget nyt. Ved eneste hold, der kommer med mærkelige spørgsmål, giver mig udfordringer, fordi jeg er nødt til at undersøge nogle ting. Jeg er nødt til at udvide mit begrebsapparat. Okay. Og ved at jeg udvider mit begrebsapparat, har jeg en fornemmelse af, så bliver jeg bedre til mit arbejde. Så derfor opfatter jeg det som, at jeg egentlig ligger heroppe, ja. I mit arbejde. Men det kunne også være her, eller det kunne være her, eller det kunne være her. Men det kommer an på det her, hvordan er det egentlig, vi opfatter det der at arbejde? Opfatter jeg det at gå på arbejde som en pestilens, hvor jeg får en kompensation for manglende fritid? Så er jeg her. Eller opfatter jeg rent faktisk det at gå på arbejde, som det er til for, så er man helt, helt, helt op i spidsen. Men prøv lige at lægge mærke til, hvordan man præsenterer sig, når man er i social sammenhæng. Jeg hedder Brian, jeg arbejder med. Det værste, man egentlig kan sige, det er, jeg hedder Brian, jeg har ikke så meget at lave lige for øjeblikket. Fordi det, vi opdrager til, altså den gamle lutheranske tro, at, hvad hedder det, arbejde advarer, at vi skal arbejde. Så vi, altså, det er en stor del af vores identitet, det vi arbejder med. Og når lige snart det bliver en del af vores identitet, så bevæger vi os jo lynhurtigt op igennem den der. Ronny? Jeg er en lille smule uenig med dig. Jeg mener, at du kan tage ud af til, folk gjorde en fysisk totalt behov. Så det er folk, du kunne sikkert komme ud fra samme løn. Så kan du se, hvor mange arbejdsløb, der dukker op. Ja. Jeg tror, at den danske handicap, eller styrke arbejdsløb, vi er voldsomt handicappet af, at vi sagde det. Alle folk kan blive hjemme, de får samme løn. Ja. Og kommer de, så er det fordi, de er over. Kommer de ikke, så er det bare fordi, de er kommer ikke for pengene igen. Ja. Så kan du hurtigt ud af det. Jeg tror faktisk, der er ikke mange, der ligger dernede på arbejdspladsen. Så tror jeg så, de har det andre steder. Ja. Hvis du siger, så kan de jo køre i cykler og tilrække sig andre steder. Ja. Men jeg tror, det er et fortal, der gør det i deres arbejde. Ja. Det er det. Det tror jeg ikke. Og der er en grim fyr. Jeg kan ikke huske, om det var Lars Larsen eller Christian Stadien, der egentlig tog den diskussion op, og så siger, at han havde med det som eksempel. Og Mette havde været ansat i en af hans butikker, og Mette, hun der havde ikke været initiativ i hende overhovedet. Så han mødte hende en aften på håndboldbanen, hvor hun var træner for 30-11-årige. Hvor hun bare brændte for det her. Næste dag, så blev Mette kaldt ind, og så siger, du er butiksbestyrer. Men det ville hun ikke. Du er butiksbestyrer. Prøv lige at høre her. Jeg har aldrig nogensinde hørt nogen være så motiverende, som du var i aftes. Og det er jo egentlig nogle gange handler om, det er det den rigtige hylde, man er på? I det arbejde, man er. Og hvis man har fundet den rigtige hylde, så er jeg helt opvist om, at så er man langt over stregen. Men hvis man ikke synes, man er på den rigtige hylde, så kan man hurtigt komme derned. Og ja, det er en lang diskussion med, hvorhen man hører til. Men den eneste, der kan afgøre det, er den, I står og kigger på i spejlet om morgenen. Hvorhen hører jeg til? Og hvis jeg synes, jeg hører til hernede, så har jeg lov mig selv, og så finder jeg et nyt job hurtigst muligt. Fordi jeg har prøvet en gang det der med, at hver eneste morgen, når man skulle ud af sengen, så lå man tænke, kan det overhovedet betale sig? Hvis jeg sygemelder mig, så får jeg det samme med løn. Den diskussion skal man ikke have med sig selv. Så skal man flytte sig. Et eller andet sted hen, hvor man synes, det er sjovt at være. Synes jeg. Men det er en personlig holdning. Men man kan godt være et selvrealiseringsbehov. Jobmæssigt i dag, nu vinder man til 75 millioner i Eurojackpot, så synes man, at man er lige godt, at rejse hver. Det er jo fordi, man synes, at job det er.
Jamen, der er altså forsker på, om du tager overlov for dit job, eller du siger dit job op og siger, at du aldrig nogensinde på arbejde igen. Ja, men jeg vil også bare sige, at jeg siger op, så ser jeg, hvad jeg så finder på efter året, når jeg har startet. Så kan det jo godt være, at det du egentlig laver, det er stadigvæk noget af det samme, sådan at du egentlig viser, at du har faktisk lyst til at lave det. Ja. Altså prøv lige, hvorfor går Bill Gates på arbejde hver dag? Vibeke Håning fra Jørgen, der havde blæksprutten, solgte blæksprutten til kærkommende, fik en eller anden acceptabel kompensation for de 10 år af hendes liv, hun har brugt på det. Sådan mange millioner af klassen. Hvorfor startede hun blæksprutten igen? Er det fordi hun synes, det er synd for pensionisterne i Jørgen, at de ikke længere kan få privat hjemmepleje? Nej, hun gør det, fordi hun synes, det er sjovt. Og det er jo den der, altså kig ind i hovedet på folk, og så finde ud af, jamen, hvad er det, de synes. Og det er jo det, når I sidder som ledere et eller andet sted, hvis man kan kigge ind i hovedet på folk, og så finde ud af, hvad er det, der motiverer dem. Altså, ved siden af den her, der er der en motivationsteori, som Hersberg han har lavet. Og i Hersbergs motivationsteori, der siger man, løn er aldrig nogensinde en motiverende faktor. En lønfremgang kan være en motiverende faktor. Men penge har den der rigtig træls ting med, at man vender sig til at have dem. Og så når man har vendt sig til at have en indkomst på 600.000, så kan man ikke motivere sig ved at gå på arbejde til 600.000 om året. Men får man 50.000 mere, og så er klar på skulderen til at sige, du er godt nok vores bedste medarbejder, så kommer man med glæde på arbejde. Og den der skal vi have fundet ud af med hver enkelt medarbejder. Hvorhen hører de hjemme i den her? Og så bliver motiveret på den rigtige måde. Hvorhen hører robrød egentlig hjemme her? Hvis jeg vil sætte rugbrød, ja, jeg hedder Schulstad, jeg vil sætte skovmandsbrød. Det kommer an på, altså, forbrugeren. Nogle vil jo mene, det er det fysiske selv, og andre vil jo mene, det er regnet, fordi det er det. Ja, men de hører hjemme hernede, ikke? Hvor vil du mene? Hvad så en cykel? Ja. Det er jo en social eller alene. Det kommer. Vi skal lige have defineret cykel. Altså, man kan købe en cykel til 500 kroner i Bilka. Man kan også ligesom min cykelhandler stå og fortælle mig, prøv lige at høre her, hvis du køber den her, så kan du køre 3 km i timen mere i gennemsnit. Så begynder man da lynhurtigt at bevæge sig op i den her ende. Og det, der jo kommer an på, når vi kigger på behovspyramiden, det er, det produkt, vi nu sidder og sælger, hvorhen er det? Hvis det er hernede med de basale ting, så er det rigtig, rigtig træls, fordi så er det svært at få penge. Men hvis nu man kan få det heroppe i drømmeverden, så er det rigtig, rigtig nemt at få jer til at aflevere jeres penge. Og det er jo det handler om, at få produktet løftet op. Prøv lige at tænke B&O. Altså, hvorfor skulle man købe et stereoanlæg fra B&O? Det er for elle, og det er tung teknik. Men hvis nu man er over, så ved jeg ikke, hvor mange år man skal være, men i hvert fald over 50, og man ligger i en lønklasse, som ligger lidt op, så kigger folk mærkeligt, hvis der står sådan en gammel 40-tommer Philips-fjernsyn, når man kommer ind i stuen, så forventer man, at man har købt et eller andet dyrere. Hvorfor kører man Audi? Altså, jeg drømmer om at køre Audi, fordi jeg synes, Audi er en god bil. Min kone synes, den er dyr. Men man kan køre Audi, fordi man har en bil, der starter helt sikkert hver dag. Så kan man godt argumentere for, at den hører til hernede. Men man kan også køre Audi, fordi man egentlig synes, at Audi udstråler det, jeg godt kunne tænke mig at udstråle. Så køber man en Audi TT eller en R8, og så har man rigtig fint mere. Jo, prøv lige. Audi har en bil, der hedder en A1. Og en A1, den er sådan, at hvis vi har lyst, så kan vi alle sammen gå ud og købe sådan en. Så tager man sin A1 på, og så kører man i skolen. I en R8 forestiller man også, at man sidder sådan her. Men det er en anden bil, fordi det er en rigtig racerbil. Men hvis man køber Audi i stedet for Kia, så er det jo fordi, man ønsker at signalere et eller andet.
enten at man tror på kvalitet, eller også at man vil sige, jamen jeg har faktisk råd til den her. Eller hvis man hedder Bill Gates, jeg har lige lyst. Fordi han imponerer ikke. Det kan jo også være, fordi man har det godt med det. Det er jo ikke nødvendigvis, hvad det ikke behov. Og hvis nu du har det godt med det, så er det jo fordi, du er deroppe. Nå ja, men det er også det, at det skal. Er vel ikke kun et ego-behov, man kører af det frem, når man giver for eksempel. Nej. Det er meget jeg kunne finde rigtig, rigtig mange test, hvor jeg kan argumentere for teknisk set, så er en Kia lige så god. Jeg kunne bare aldrig nogensinde prøve om at købe en Kia. Og man tænker bare, som du hører sig, det er, at hvis man vælger at købe en Audi frem for en Kia, så er det så meget sådan en egoistisk betragtning, når man synes, det er fedt, at jeg siger, at jeg kører rundt i en Audi. Det bliver bedre, end jeg kører rundt i en Audi. Nej, det kan lige så godt være til dig selv, at du siger, at jeg synes, det er fedt at køre rundt i en Audi. Ja, det var Men det handler om, det er, hvor hen skal sælgeren lægge argumenterne? Og når sælgeren først har fundet ud af, hvad er det for et behov, jeg forsøger at tilfredsstille ved at komme ind og købe den her bil. Altså manden, der kommer ind til BMW og så siger, jeg kunne godt tænke mig den der, men du må ikke fortælle min kone, hvad den koster. Han har et behov, der ligger derop. Fordi han aldrig nogensinde gå ud og afsløre, når han beder mig at få pillet numre af bagpå, så der ikke er nogen, der kan se, hvad det er for en bil, han kører rundt i. Men han vil gerne selv have bilen, hvor han ved, at når han trykker på speederen, så kører den 260 km i timen. Og det der behov, jo tættere vi kan komme ind på det, jo bedre ved vi, hvordan vi skal plukke folk for pengene. Og grundlæggende så er erhvervsøkonomi, det går ud på at finde ud af, hvordan får vi folks penge over på vores konto. Uden at de føler sig snydt. Fordi hvis de føler sig snydt, så kommer de ikke igen. Men hvis vi kan gøre noget, hvor de synes, vi har gjort den tjeneste ved at tage imod deres penge, så er det jo godt. Hvem påvirker vores mål i virksomheden? Alle interessenterne. De der medarbejdere, har de noget at skulle have sagt? Jeg er i en offentlig virksomhed. Der synes jeg, de har lidt at sige. Ja? Det kommer med krav om hæderlig løn og fornuftige arbejdsvilkår. Så skal det også godt stå på, hvordan det skal blive opmærksomhed fremadrettet. Ja. Men er det medarbejderne, de egentlig står for? At de bare skal have en hæderlig løn og fornuftige arbejdsvilkår? Det er vel en kvalitet, der er på, at man kan udføre det. Ja. Kender I Martin, Manufacturing, også kaldet Harman, Martin, Martin by Harman nu. De flyttede deres produktion hjem fra Kina, fordi fejlraten i Kina er allerede nu kommet under 28%. Og nu når man laver enheder, der koster 110.000 kroner i fabrikationspris, så 28% af dem, der er fejlbehæftet, når de ankommer til Danmark. Det er godt nok for dyrt. Så flytter man produktionen til Frederikshavn igen. Og nu er man så ved at flytte den til Ungarn. Men i Ungarn ved man fra Harman, at man har rimelige produktionsforhold, siger man. Den der diskussion, den kan man altid tage. Men hvis nu medarbejderen møder op og passer sit arbejde, og er tilfreds med sin løn, er I så tilfreds med jeres medarbejder? Nej, I er der ikke. Fordi medarbejderen er en del af den udvikling, der ligger i virksomheden. Og medarbejderne ikke er med til at udvikle virksomheden, ikke er med til at komme og sige, man kunne også gøre sådan her. Så risikerer vi virksomheden, den går i stå. Så medarbejderne kunne da godt være en interessant gruppe. Hvad med de der fagforeninger? Betyder fagforeninger noget? Ja, de skulle afskaffes. De skulle afskaffes. Hvis nu man er... De sørger for, at man ikke bliver udnyttet på arbejdsmarkedet. De sørger for, at man ikke bliver udnyttet på arbejdsmarkedet. Og i nogle brancher, der har de større magt end andre. 3F. Og 3F er en af de stærkeste fagforeninger i Danmark. HK er måske knap så stærk. I staten, når nu man går ind og kigger på løn, så ligger alle dem, der ikke er HK'er, de ligger med en pension, der ligger mellem 17 og 17,7%. Så når man kigger på HK, så ligger de på 15%. Altså,
det er da fordi HK de er for dårlige, det er da fordi HK de ikke gør noget for deres medlemmer. Nej. Det er fordi 80% af dem, der er ansat i staten, det er faktisk HK'er. Og hvis man flytter HK, så koster det rigtig, rigtig mange penge. Hvis der kommer 7 ansatte arkitekter og siger, at vi kunne godt tænke os at få 17% i stedet for 15%. Så, nå ja, det koster på 100.000 om året. Hvis det kan gøre jer glad, så får I det bare 2% ekstra i pension. Men de der forhold, man er nødt til at skal have med, så er man nødt til at kigge på de der medarbejderorganisationer. Jamen, hvad er det, de kommer med? Nogle gange kommer de med noget, som rent faktisk er berettigt. Og andre gange, der kan man godt som leder synes, de har måske lige lovlig magt, eller lige lovlig meget magt. Men hvis de kommer, er det jo oftest fordi, der er et eller andet, man skal diskutere. Måske. Hvad med ledelsen? Påvirker de målene? Jo, hvad så det? Forhåbentlig. Så det kunne de også kunne prøve det? Ja. Jeg kan godt finde enkelte virksomheder, hvor lederen ikke har så meget tid. Det er ikke veldrevet virksomheder. Fordi hvis lederen ikke vil vise vejen, hvilken vej skal man så gå? Så som leder er man nødt til at være med til at påvirke det her. Hvad med ejerne? Du ser noget resultat. Så når bestyrelsen i vores pensionsfond kommer og siger, at fremover så vil vi ikke investere i noget som helst som forurener, noget som helst som har noget med børnearbejde at gøre, noget som helst som på nogen måde ikke er økologisk, så er det jo også en påvirkning. Nogle ejere, det er rigtig, rigtig flinke ejere, der siger, så længe I bare skaffer 47% i forrentning mere år, så skal I køre rundt over. Men der er også ejere, som rent faktisk vil blande sig. Altså, bare fordi Bill Gates er gået på pension og kun er bestyrelsesformand, så skal man ikke have en fornemmelse af, at han ikke blander sig i, hvad der foregår i Microsoft. Så der er rigtig, rigtig mange ejere, der blander sig i, hvordan virksomheden den kører. Men man kunne være grov at sige, hvis dem der skal have penge, så er der færre penge til dem der. Og Lars Larsen, en flink mand, men han er bestemt ikke kendt for at give tårnhøje lønninger. Og hans kamp, den kæmper han der videre. Fordi den måde, man bliver rig på, det er ved at tjene penge. Og en af hans måder, det er så ved at sørge for, at man ikke giver for meget omkostninger nogen steder. Og det fungerer, når man kører sådan en virksomhed. Så er der minoritetsejere. Nogle gange så er man jo nødt til at give dem indflydelse. Bare for at holde dem rolige. Goldman Sachs, der fik en andel af dem, de ejer faktisk kun 10%. Men de har vetoret på alle beslutninger, der bliver truffet i dem. Det er da spændende. De kan ikke komme med forslag og stemme forslagene igennem. Men de forslag, der kommer fra de andre, der kan de bare sige, nej, det synes vi faktisk ikke. Så har man da en ejergruppe, hvor man er nødt til at aftale ting, når den ene har vetoret. Hvad med konkurrenterne? Påvirker de jeres mål? Hvis de kommer med konkurrerende produkt. Ja. Ellers er de ikke konkurrenter, men ja. Nå, hvis de er op, eller laver produkt, det kan man. Kan I huske en virksomhed, der hedder Nokia? Tror I, de kan lide Apple? Altså, der var engang, der var der 2 mobiltelefonproducenter, der, i hvert fald i Europa. Der var Sony Ericsson, eller Ericsson, som de hed tidligere, og så var der Nokia. Og alle med respekt for sig selv havde Nokia af en eller anden type. Og så hvis man var en lille smule mærke, så havde man købt Sony Ericsson, fordi den var anderledes. Så kom iPhone 1. Den kom ikke til Danmark. iPhone 2 kom til Danmark. Der var ikke rigtig nogen, der købte den. Så kom iPhone 3. Så gik det galt. Så lige pludselig så er der en masse mennesker, som bare skulle ud og have en iPhone. De der ting, kommer lige pludselig sådan en konkurrence, så er de rigtig, rigtig træls. Så der, hvad havde de, Huawei, et eller andet mærkeligt navn fra Kina. De synes ikke sådan en
smartphone skal koste 6.000 kroner, tror jeg, man skal give for en iPhone. Vi kan høre i aften, når vi kommer hjem, så kan vi høre, hvad de næste de skal hedde, og hvad de kommer til at koste. Men hvorfor skal man give 6.000 kroner for sådan en dims, når man kan også give 600 kroner for en? De er understøttet af den kinesiske regering og en hel masse grimme ting. De kommer rent faktisk og presser de andre på priserne. Og det, de siger, dem der tester dem, det er, at kvaliteten er faktisk sådan, at man godt kan bruge dem og så sige, jamen det her det er min primære telefon. Hvis det bare er et eller andet billigt skrammel fra Kina, så kan man afvise det. Men hvis kvaliteten den er så, at den fungerer hele dagen, og man faktisk kan de samme ting på den, så kan vi komme og afvise produktet og så sige, det her det er ikke det, vi vil have. Så har man da et problem, hvis man hedder Apple og stadig vil have 6.000 kroner for sin telefon. Eller hvis man hedder Samsung og vil have 6.000 kroner for sin telefon. Så er du lidt tilbage med det. Man sælger det selv. Man vil have noget. Ja, hvad der egentlig var målet med at købe telefonen? Ja. Altså, nu kan jeg se, at der er rigtig, rigtig mange af jer, der har sådan et nedfaldsprodukt til at stå på bordet. Og et nedfaldsprodukt, det er sådan en, hvor der er et æble, hvor der er slået et stykke af. Og hvorfor køber man sådan en? Altså, en PC, som i virkeligheden koster 4-5.000 kroner mere end en tilsvarende fra HP. Eller hvis man køber den fedeste af dem alle sammen, så køber man en MacBook Pro med Retina-skærm og den store processor, og så kommer man hen med 23.000 kroner for en bærbar. Hvor funktionstasterne, man har lært på arbejde i Excel, de overhovedet slet ikke virker. Nej, jeg har en 27-tommer iMac til at stå hjemme på mit skrivebord, fordi den har en fed skærm, og den kan man arbejde med, og der kan man se det hele. Funktionstasterne, de fungerer lidt anderledes, men så må man bare lære to sæt funktionstaster. De passer så, når man bruger iPad, så det er ikke noget problem. Men rigtig, rigtig mange af dem, der køber den ikke, fordi den er mere effektiv end PC. Men køber den, fordi den siger, det er det, jeg har lyst til. Og så man bare kan få folk til det her, jamen jeg køber den nye iPhone, fordi jeg har lyst til det. Ikke fordi den er dyrere, ikke fordi den er som en standard, men fordi det er den, jeg synes, jeg vil have. Så har man jo kundegruppen der, hvor man har den, nemlig i hånden. Og så kan man tillade sig at hæve prisen. Altså, når I kigger på en iPhone 3, 4, 5 og 6, og så med nogle S'er imellem, så hver eneste gang, så har de lige fået et nyk op med prisen. Og i aften, så siger vi, 7500 for en telefon, det, når man ser det over 48 måneder og andre frit, så er det faktisk heller ikke så slemt. Men det er jo en diskussion, hvad er det? Hvad er det så, vi betaler for? Er det telefonen, vi betaler for? Altså, nogle gange undrer jeg mig over, at mine børn de ringer på min telefon en gang imellem, fordi langt, langt det meste af deres telefon, den bliver brugt til mail og web og sms og Snapchat og jeg ved ikke, hvad alle de der ting, de hedder. Men det der med at ringe, altså, det gør de jo ikke ret meget. Så de har jo ikke behov for en telefon, de har jo behov for en computer. Så den der konkurrenterne er træls. Hvad med kunderne? Påvirker de os? Ja? Hvor konkurrenter, det er jo egentlig ikke kun dem, der arbejder med samme produkt. Det er også alle andre. Det er alle andre, der vil have dine penge. Ja. Jamen, det, hvis nu man begynder at lave en regnskabsanalyse, hvem vil vi sammenligne Apple med? Vil vi sammenligne Apple med Dell, fordi de laver computer? Vil vi sammenligne Apple med Samsung, fordi de laver telefoner og computer? Eller vil vi sammenligne dem med Nokia? De fleste har fulgt en lille smule med i elektronikbranchen, vil sige, Nokia, ej, dem gider vi ikke engang lave en analyse på, fordi selv Microsoft har sagt, at det der med mobiltelefoner for Nokia, det duer ikke. Så de afskrev 10 milliarder, som de købte Nokia for et år siden. Så har de bare sagt, det var ærgerligt, det er tab. Vi får ikke det til at virke. Det, altså, det, for de fleste af os er det mange penge, som vi har smidt ud. Men hvis vi skal finde nogen, som vi sammenligner med, hvem gør det godt, og hvem gør det knap så godt, så skal vi finde nogen, som er sammenlignelige. Men når vi går ind og kigger,
så skal vi også kigge på, hvad kunne folk ellers finde på at bruge deres penge til? For 40 år siden, der var verden simpel. Der havde man fastnettelefoner, og det var det, man havde. Fjernsynspakker, det bestod af, hvor mange antenner, man har sat op på taget. Og hvis man også er heldig at bo i Hirtshals, så kunne man have en Norges antenne, en Sveriges antenne og en dansk antenne. Og så kunne man tage 4 kanaler, og så var man internationalt. Fordi dem, der boede i Jørgen, de kunne kun tage DR-TV. Og der var ikke noget TV2, der fandtes ikke andet end DR-TV, når man boede i Danmark. Dybest set var det egentlig ulovligt at tage de udenlandske kanaler. Men det talte jeg ikke. Så når man kiggede på, hvad man betalte for en telefonregning, så gav man 700 kroner om i kvartalet i abonnement for at have telefonlinjen ind i huset. Og man betalte 39 kroner, tror jeg, vi betalte for den her telefon, som man lejede af TDC. Det var ikke noget, man kunne købe den, man skulle leje den. Og så betalte man en eller anden opkaldsafgift. En krone per minut, 2 kroner per minut. Men der var ikke andre alternativer, hvis man ville ringe. Og så sad man og kiggede på, og hvis telefonregningen den så kom op på 1000 kroner i kvartal, så blev alle ungerne kaldt ind i stuen, og så, nu skal vi til at holde øje med det her. Og man ringer ikke bare, man kan godt gå over på den anden side af gaden og spørge, om de vil lege. Og så har reglerne, og så indretter man sig efter de der regler. I dag, jeg er da bange for, at hvis man lægger fjernsyn og internet og mobiltelefoni, og IP-telefoni, og hvad vi ellers har derhjemme sammen, at så er det da ikke i kvartalet, jeg behøver at være bange for 1000 kroner. Det er da per måned, eller måske endda flere gange om måneden, hvis man har mange børn. Det er bare en helt naturlig udvikling, og det bliver helt naturligt, at vi afleverer bare flere og flere penge til dem, der udbyder det der. De der konkurrenter om vores penge også. Men i de korte analyser, der sammenligner vi bare med. Når vi kigger på kunderne, så kigger vi da på, hvad bruger kunderne deres penge til? Så må vi jo kigge på, hvor kunderne bor, og hvad det er for nogle kunder. Ned og kigge på kundens behov. Er kunder tro på den måde, at når man har en kunde, så kommer kunden igen? Nej. Kunder er rigtig, rigtig træls. De handler der, hvor de synes, det kan betale sig. Vi er rigtig, rigtig træls, hvis man handler på internettet. Fordi hvis hjemmesiden den generer dig, så går der 15 sekunder, så er det skiftet hjemmeside. Men omvendt, når man kan sige, at man er konkurrencedygtig, og det er et godt produkt, så har man vel også kunder, man regner på det. Ja. Jamen, det undersøger forhåbentlig, hvorfor der er nogen, der forsvinder. Så man kan sikre, at næste gang, der er nogen, der forsøger at komme ind, at så kommer de igen. Har I nogensinde forsøgt at købe noget på internettet, hvor I ikke kom igennem? Det handler om, at man skal betale en eller anden PayPal eller en pris. Det er faktisk finten, at når man går ind på det der PayPal, så kan man oprette en konto, og bare trække op dankortet sådan altså. Men ja, man kommer til et eller andet trin, hvor man siger, jamen det her... Det skulle I så have linket til, eller har ikke købt det der et andet sted. Nej. Når man kommer i den situation, hvor man kun har fundet et sted, hvor man kan købe tingene, så gør man sig rigtig, rigtig store anstrengelser for at få lov til at handle som kunde i den her virksomhed. Fordi jeg vil have det her, men der er kun et sted, jeg kan få det. Man skulle ikke købe det 100 steder. Og det er besværligt at handle her. Så går jeg da bare et andet sted. Så derfor, kunderne kan påvirke, hvad det er, vi har som mål. Vi bare reagerer, så må vi jo passe kunden. Hvad med leverandøren? Er der nogen fra Viborg? Nej. Ved I, hvem Kjole-Ole er? Kjole-Ole, han var BAO-forhandler. Lige indtil han optrådte i den lokale avis. Hvor han så fortalte, at i weekenden så havde han ikke Ole. Så gik han bare i kjole. Så ringede BAO til deres lokale BAO-forhandlere og siger, at du ikke længere BAO-forhandler. Hvis nu man havde været radio-tv-forhandler, og BAO havde ringet og sagt, at du ikke længere forhandler også, så ville man sige, okay, så sælger vi bare noget Philips-sælger.
og Samsung i stedet for. Det er da ligegyldigt. Men nu man er BAO-forhandler, og BAO ringer og siger, vi vil ikke handle med dig, så har man da godt et problem. Men sådan er leverandører det normalt, ikke er det? Hvis I læser aviser lige i det, så har Lego lige offentliggjort, at der er lukket for ordre til vores cykelhandel. Så er der rigtig, rigtig mange små legetøjsbutikker, der sagde, kan man ikke lige? Nej, der er lukket. Så siger de, så har vi ikke Lego til jul. Bare ærgerligt, siger Lego. Hvis folk de skal have det store Duplo-tog, så skal de nok finde det. Bare ikke en lille legetøjsforretning. Så finder de bare en af de andre. Det er nogle af de der små legetøjsforretninger, der er rigtig sure over. Men vi er afhængige af de der leverandører på et eller andet, i et eller andet omfang, hvis vi ønsker at føre deres produkt. Så må vi jo sige, at de kan også påvirke. De der banker. Nej, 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 nej. Hvis nu I havde levet i 2007, så ville I have levet i en verden. Nogle år før var også godt. Hvor formanden for bestyrelsen i Nordisk Fjer, han går ind i en bank, for sådan lige at høre, hvem de var, og lige aflevere visitkortet. Og så kommer han ud med en kassekredit på 100 millioner kroner. Det var ikke fordi, han ville låne penge, men bare fordi, han ville lige ind og høre, hvem de var. Så havde vi en finanskrise. I den her finanskrise, der pressede man bankerne ekstremt. Og nu man presser bankerne på, at de ikke må have lov til at udlåne. Og hver eneste ansat i en bank får besked på, at du skal nedbringe din udlån, specielt de risikobehæftede. Så gør man alt, hvad man kan, for at tage de kunder, som man synes, det er dem her, der er risiko på, og så få dem presset til at betale penge tilbage. Når der kommer folk ind med en eller anden god idé, som man ikke er 100% sikker på, så siger man, ej, det kan du ikke låne til. Så der kommer folk ind med enormt gode forretningsplaner. Men hvor den bankansatte, han har siddet og kigget på, jeg har ikke kvote til det her, hvis jeg har kvote til det, så vil jeg hellere give det til ham derover, fordi hans forretningsidé, den er bedre. Så har man sagt nej. Og hvis nu I, hvad hedder det, keder jer om tirsdagen, så se programmet Løvens Hule. Der sidder fem mennesker, der er rigtig, rigtig mange penge. Og så får de en flok af iværksættere ind. Og de her iværksættere, de kommer med forretningsplaner. En af dem, der kom i aftes, det var en dame i konsulentbranchen. Så siger hun så, jeg vil gerne have 1,5 million. Okay, hvad laver du? Det er en forretningsplan. Altså, hvis det er forretningsplanen, så vil jeg hellere gå ind i den. Så de der finansieringsinstitutter, de kan være rigtig, rigtig træls. Men får man dem overbevist, så hjælper vi også med, at vi kan drive vores virksomhed. Men de kan påvirke målen temmelig meget ved bare at lukke for kassen. Det er vi nødt til at leve med. Så er det offentligt. Det er altid en fordel at være myndighed. Lige så kommer man bare ud og siger, I skal. Og hvis man så ikke efterkommer det der påbud, så får man en bøde. Nogle af tingene, det er fornuftige ting. Altså, nogle af de ting, miljømyndighederne de kommer ud og siger, det er rigtig, rigtig fornuftige ting, fordi det hjælper til, at vi undgår for at forurene samfundet og en hel masse ting. Så der er andre ting, som når Lasse Spang Olsen, han får dagbøder på 500 kroner, fordi han ikke vil lægge stenene ved sit ildsted ned, i stedet for at han til at stå op, så man kan sidde på dem. Og man sidder og tænker, det der, altså, det er hul i hovedet. Men myndighederne har den kæmpe store fordel, at de har tvangsmidler. Til at hvis man ikke vil gøre, som de synes, så kan de bare gøre det. Så derfor så er det jo altid en fordel at undersøge reglerne, og så sikre sig, at man holder sig inden for reglerne. Hvis nu jeg laver møbler, hvorhenne kan jeg få træ? Hvis nu min tømmerhandel ikke vil levere det rigtige træ, kan jeg så finde en anden tømmerhandel? Ja, det er nemt. Hvad hvis dem, der nu laver skum til mine hønder, de ikke vil give mig skum med, eller producere skum til mig, kan jeg så finde en anden skumfabrikant? Det er også nemt. Hvad hvis nu jeg skal bruge ekstra skind til mine hønder? Kan jeg så finde en skindfabrikant? Altså nu er jeg kendt i lederbranchen i Danmark, men min forestilling er, det er da rimelig nemt at finde nogen. Hvis jeg vil have stof på mine hønder, så ringer jeg til Gabriel her i Aalborg. Så siger jeg gerne have noget stof, og så sørger de for, at jeg får noget stof. Og hvis jeg ikke kan enes med dem,
så findes der sikkert 10.000 andre stoffabrikanter. Gabet er bare enormt stor på møbelstof, fordi de sørger for, at dem der de er tilfredse. Der er sikkert også nogle tømmerhandler, der gør det samme. Når tømmerhandlen skal have træ, så henvender de sig til et savværk. Dem er der også rigtig, rigtig mange af. Så finder de det savværk, der leverer den kvalitet, som de forventer hver gang. Hvis de leverer, så handler man der hver gang. Hvis de ikke leverer, så hvor svært kan træ være? Man skal kende dimensionerne, og så skal man være sikker på, at det ikke er for godt. Så det må være rimelig nemt at købe ved et savværk. Ellers så skifter vi bare. Her et spinderi, der leverer til Gabriel. Der findes også rigtig, rigtig mange, der leverer garn. Så der er heller ikke et problem. Hvad med landmænd og skovbrugere? Altså, der er vi ude, hvor der er rigtig, rigtig mange. Og når der er rigtig, rigtig mange, så hvis der er en, der ikke vil, så kan man bare finde en anden. Og det er jo det, man skal kigge på i værdikæden. Hvor store er vores muligheder egentlig for at skifte ud? Så skal vi hen og kigge her. De der grossister. Kan man bruge sådan en grossist til noget? Altså, når nu kunden kan sidde på internet og se på alle møbler i hele verden, og når man så har gjort det, så kan man trykke på køb, så har man ikke behov for både at have en fabrikant og en grossist og sådan en detailbutik, inden man køber møbler. Hurup møbelfabrik, tror jeg, det hedder, de har besluttet sig for, at de har sådan en udstillingslokaler. Så kan man komme ind i de udstillingslokaler, og så kan man pege på den sofa, der er her, og så køber man den som kunde direkte af fabrikken. Der er et sofakompagni, tror jeg, det hedder. De har 5 sofaer, der står i et udstillingslokale. Så kan man komme ind og se den, og så i samme øjeblik, man sagt, jeg vil gerne have den der i rød, så bliver den stillet i Kina. Og 3 uger senere, så bliver den leveret hjem på det. Så er der ikke behov for alt det der dyre. Det er ikke alle kunder, der har samme adfærd. Det er heldigvis ikke alle kunder, der har samme adfærd. Så derfor så er der nogen, der siger, i stedet for det der med at sidde og klikke på internet, jeg kunne faktisk godt tænke mig at prøve at sidde i sådan en sofa. Hvis jeg godt kunne tænke mig at prøve at sidde i sådan en sofa, så er jeg nødt til at skal have en butik, som ligger inden for en acceptabel køreafstand. Sofakompaniet har kun udstillingslokale i Ringsted, tror jeg. Ringsted, det er godt nok langt væk, hvis man er i Nordjylland. Nogle gange så kan man være så heldig, at jeg går ind i min butik, og så siger jeg, får tingene med hjem med det samme. Andre gange, så kan jeg godt acceptere at vente 3 uger, 6 uger eller 10 uger på at få min sofa. Det kommer lidt an på, hvad er det for nogle forventninger, jeg går ind og handler med. Det, der så er en kæmpe stor fordel med den her grossist, det er som møbelforretning. Så har man et sted, man ringer hen, og så siger, jeg skal bruge 4 af dem, 8 af dem og 2 af dem. Og så næste dag, så står det ude på lageren, uden man behøver at tænke over. Når man handler i Jysk, så er de deres egen grossist. Har et kæmpestort lager i Tørring. Og det der lager er fyldt med verdens ting. Lige i øjeblikket har de bare ikke styr over, hvad der er dernede. Men altså det er små detaljer, som de får styr over. Når de så får styr over det, så virker deres logistikkæde igen. Det jo handler om, er, hvor længe er I som kunde villige til at vente? Kan man vente 22 måneder på den ting, man køber? Den, jeg har hørt om, det var en VW Passat. Altså, prøv at tænke, man kommer ind til en bilforhandler, så siger, jeg vil gerne købe en ny bil. Ja, det må du gerne. Og hvilken bil skal vi så sende til dig, som du kan køre i, indtil du kan få din bil? Det var da ikke lige det spørgsmål, jeg forventede. Jeg er da forventet, at når man køber en bil, så får man den inden for acceptabel tid. Hvis jeg får at vide, at der er 22 måneders leveringstid, og jeg siger, jeg vil gerne stadigvæk skrive under på et slutsted. Så er det jo den tid, det tager. Når man bygger et nyt hus, så går man ud, kigger på nogle tegninger, kigger på en grund, og så siger man, og nu forestiller vi os, at lige nøjagtigt her, der om 1,5 år, så står mit hus her. Så ved man, det var 1,5 år at bygge det her hus. Men man er nødt til at finde den der, hvad er kundens forventning, og så finde ud af, hvor god en leveringssikkerhed skal vi have.
Det kommer vi til at arbejde med, når vi kommer over i den tyk på. Vi har varestrømmen. Så ryger der nogle penge baglæns. Men der ryger også informationer frem og tilbage. Prøv det. De der, nu står der godt nok skovbrug og bomuldsmark, de der landmænd, har de nogen som helst ting at bruge til, hvor meget mælk jeg drikker? Og hvornår jeg drikker mælk? Det er rigtig, rigtig praktisk at vide, når man ved, om man skal dyrke økologisk mælk, eller man skal have konventionel mælk. Skal man skifte til økologisk nu? Alle økologerne de siger ja. Der er et kæmpe overskud af økologisk mælk. Ved I, hvad de gør ved det? Det er noget svineri. De hælder det over i os andres mælk. Og så risikerer man, når man køber en liter rigtig mælk, at så får man økologisk mælk. Ud fra devisen, at hvis en liter økologisk mælk koster 9,5, og en liter almindelig mælk den koster 6,95, så har kunden ikke fået et ringere produkt. Men det er da mig, der bestemmer, om jeg synes, det er et ringere produkt. De der informationsstrømme er jo vigtige at have med hele vejen igennem kæden. Er der forskel på en flaske vin, der er presset af druer, der er dyrket på nordsiden af bjerget, og så en flaske vin, der er dyrket presset af druer, der er dyrket på sydsiden af bjerget? Så er der mindst to eller tre, der har været på vinkursus. Når man dyrker noget på nordsiden af bjerget, så vokser vinstokkene og dermed druerne langsommere end på sydsiden af bjerget, fordi de får mere sol på sydsiden af bjerget. Når man får mere sol og mere vand, så får man nogle større og saftigere druer, som giver mere vin, men dermed en knap så kraftig vin, som det, der dyrker på nordsiden. Altså, og så andre vi... Jeg var til vinsmagen en gang, hvor et af de første spørgsmål, der kom, det er, har du ikke en ordentlig bellervin? Og hende der vinkyberen, hun stod der sådan, bellervin, det har hun ikke lige hørt om. Det er sådan, når man bare beller. Og det har hun altså ikke. Men når man står, og man har forstand på det, så står man og kigger på, hvilken drue er det. Hvorhen er den dyrket, fordi de forskellige jordbundsforhold har noget at gøre med, hvordan vinen den smager. Og hvad er det for et slot, der så har presset vinen? Og hvis det giver informationsværdi, så har du lige pludselig en kunde, som er villig til at betale meget, meget mere for vinen, end ham, der bare vil have billeder af. Og det er jo der, vi er nødt til at undersøge, hvad kan vi få ud af de der informationer? Og så se efter, kan vi rent faktisk få en større profit ud af at bruge de her informationer? Hvad er økonomistyring egentlig? Bogholderi er det økonomistyring. Det er på bagkant. Det er på bagkant. Det er historien. Det er jo bare, at vi noterer op, hvad der er sket. Og det er jo for at følge den der vej med, hvorhen er vi. Så skal vi sætte målet. Det er faktisk det vigtige i økonomistyring. At sige, hvad er det, vi vil? Hvor vil vi hen? Hvis nu jeg gerne vil tjene 1 milliard næste år, hvordan gør jeg så det? Det bliver rigtig, rigtig svært, når jeg ligger hernede, og så vil det deroppe. Men jeg er nødt til at tænke på, hvad er det, jeg kan, som kan bringe mig i stand til at flytte mig derhen, hvor jeg vil. Så må jeg sætte et realistisk mål. Og når jeg sætter et realistisk mål, så skal du stadig have et ambitiøst mål. Hvor jeg siger, hvis jeg ikke anstrenger mig, så sker der ingenting. Altså, der er jo ikke noget at sige, næste år så vil jeg gerne tjene 10% mindre, end jeg gør nu. Men hvis jeg går ind og siger, næste år vil jeg gerne have et overskud, som er 10% større, end det overskud, jeg har i år. Det kommer lidt andet for, hvor meget jeg kan kigge på. Altså, det kunne da godt være en fremgang, hvis det er sådan, at man må kigge. Altså, et budget vil jeg måske 10% og sidste år. Ja. Hvis man kan se på randen, at der mangler på randen. Ja. Men hvis nu jeg tænker på, at vi havde en afgående finansminister, der i maj måned sad og sagde, at vi er på vej ind i en buldrende højkonjunktur. Så hvis jeg gik ind til min direktør og sagde, at jeg forventer egentlig, at vi går 10% ned i omsætning. Så ville han da sige, at vi ikke er på vej ind i en højkonjunktur. Hvorfor skulle vi gå 10% ned i omsætning? Nogle gange, kan man, når man kommer ud med resultatet, så kan man godt sige, at vi gik kun 10% ned. Kan I huske det, 2008-2009, dengang det var rigtig, rigtig trælst? Så stod direktøren for Danske Bank
på talerstolen det første år, så siger han så, ja, vi havde et budget på et overskud på 30 milliarder kroner. Vi har nået 6. Se de lyse da, at vi nu er inde i en finanskrise, så er 6 milliarder faktisk et rigtig, rigtig flot resultat. Så 2 dage senere, så kom direktøren for Nordea på talerstolen, og så siger, ja, vi havde et budget på et overskud på 30 milliarder. Og se de lyse af, at vi nu har en finanskrise, så er det fantastisk, at vi har nået. Året efter, så står direktøren for Danske Bank en gang til og siger, ja, vi har budgetteret med, at nu gik det godt igen, så vi har et budget på et overskud på 30 milliarder kroner. Men se i lyset af, at finanskrisen den faktisk fik sådan et dobbeltdyk, så er det faktisk godt, at vi nåede, og så kan jeg ikke huske, om det var 10 milliarder, vi nåede der. Så da direktøren for Nordea 2 dage senere går på talerstolen, så havde han svært ved at lade være med at grine, dengang han gik derop. For folk havde en forventning om, han ville nok sige noget andet. Og så siger han så, ja, når 30 milliarder det er målet, så er 30 milliarder det, vi afleverer. Det er godt nok 30% konkurrent, de bare tjener penge, og man ikke selv er i stand til at tjene penge. Tredje år, da direktøren for Danske Bank han gik på talerstolen, der var han nødt til at brække armen, da han kørte derhen. Vælte på cykel og brække armen, så er folk lidt undret med ham. Danske Bank, de tårter fremad. Nordea, de gør det i stillhed, og tårter også fremad. Og de der, altså, det der mål, hvis markedet, det er væk, jamen så er det da et mål bare at overleve. Eller også at se at få lukket hurtigst muligt. Men ellers, så er vi nødt til at kigge på, hvad tror vi kan? Og der tager vi alle interessenterne ind, og så siger, jamen, hvad kan vi bruge dem til? Det er selvfølgelig også skidt, hvis man har sat det i modsætning til at lave. Altså eksempelvis, hvis man siger, at vi arbejder, vi har noget budget fra i år, eller ud af en måned, så er vi noget budget fra i år. Ja. Så er alle, der sidder i salgsavdelingen, at det er jo da fedt, det er fedt, vi bliver ved med at få over, men kan vi ikke skubbe bevægningstiden på dem til næste år, fordi der kommer en ny budget, vi skal op til. Ja. Men jeg tror ikke heller, at han ser, at man heller har, at man kan faktisk, mere i år, så stadigvæk. Man kan lave den endnu bedre, den der. Ja. Man kan sige, at hvad er det, nu har vi noget budget, så I får ikke mere i provision i år. Så skal du bare se, så begynder sælgerne lynhurtigt at fortælle dig, ja, vi vil meget gerne sælge det, der sidder, men vi kan levere den 2. januar. Ja. Vi kan ikke mere i år. Det er klart, hvis man har opnået sit højeste bonus, så er man lige så skubt til næste år. Så mister man måske motivationen? Ja, man mister måske også kunden. Ja, fordi hvis man siger, at vi ikke kan levere i år, og kunden har behov for det, så er der en risiko for, at det konkurrenten er løbet for kunden. Ja. Jeg arbejder i sådan en virksomhed, og vores mål bliver ikke, at vi bare, så skubber vi det bare. Vores budget er bare endnu højere næste år, men lægger det bare oveni. Ja, det kommer selvfølgelig med en opjustering, men din bonus bliver udtaget af den oprindelige budget. Altså, vi har ikke nogen bonus eller noget sådan her, men vores mål er bare, at nu har jeg nået det, for vi skal i år. Fedt, vi plukker bare videre på, og næste år så er det bare endnu højere. Så bare nå endnu flere kunder og have en bevægelse. Nu bliver jeg nødt til at drille dig, fordi du problematiserer det. Nej, nej. Det der længere. Jeg siger bare, at vi stopper ikke. Vi fortsætter bare. Mm. Og det skal man også. Så det gør vi heller ikke, men altså, man kan jo godt lide. Jeg tror ikke, der er nogen, der står. Altså man tænker lidt over det. Altså, hvis man kan skubbe en ordre på måneden, så er det fint, så vil du Så har jeg noget af den omsætning, jeg skal til næste år. Så har jeg noget til næste år. Ja. Altså jeg tror også, det kommer lidt, fordi vi arbejder i 2 forskellige slags virksomheder. Jeg er en servicevirksomhed, og jeg tror, du er en produktionsvirksomhed. Så ja. For mig er det bare om at komme få flere kunder i biksen og have en større omsætning. Og jo flere jeg kan have i år, er det jo lige meget for mig, at jeg kan skubbe det til næste år. For jeg skal bare have endnu mere næste år. Der findes en lille bitte produktionsvirksomhed, der hedder Arla. De har officielt droppet deres budgetter. Fordi de siger, at vi kan ikke styre efter budgetter. Det er markedet, vi arbejder i, det kører sådan her. Og det er ikke noget med, ligesom dengang jeg gik i skolen, at man havde sådan en 7-årige cykler på svin. Det er, at i løbet af et år, der kan man have sådan her. Så har man et år, hvor det egentlig kørte opad, og så mister man lige det russiske marked. For der forsvandt 30% af omsætningen fra dag til dag. I sådan et marked, der kan vi ikke bruge budgetter til noget. Vi er nødt til at udstyre medarbejderne, så de hver eneste gang, de skal tage en beslutning, træffer den rigtige beslutning. Og så det med budgetter. Glem det. Altså, vi gør det, vi synes er bedst nu. Det kræver meget, meget mere ledelseskapacitet. Meget, meget mere styringskapacitet. Hvad er målsætningen for sådan en virksomhed? Hvad styrer de så? De styrer efter at skabe det højst mulige resultat.
Men tankegangen, at man kan gå ud og sige i Arla, at næste år så kommer man med et overskud på 2 milliarder kroner, det kan man ikke i en virksomhed, som hen over de sidste 10 år har set, at så kører vi enten ind i en krise, hvor mælkepriserne de falder, eller ind i en periode, hvor mælkepriserne de bare tårter i vejret. Og det er svært, men vi er nødt til den der tankegang. Hvad er det så for et mål, vi skal opnå? Og målet i Arla, det er selv mest muligt mælk. Fordi Arla har den der rigtig, rigtig grimme ting, at deres ejere, det er deres leverandører. Og det vil sige, ejerne har noget mælk, de vil af med. Og når Arla så har fået det her mælk, så er det deres opgave at få det solgt til den højst mulige pris. Det kommer vi til at snakke om hen igennem driftsoptimeringen, at det er de gode til. Fordi de kan også et par tricks. Først, hvad vil vi? Hvordan skal vi så gøre det? Og så gør vi det. Og så kigger vi på bogholderi. Gjorde vi det så rent faktisk rigtigt? Og det gjorde vi da. Forhåbentlig. Når nu I har formuleret jeres mål, det er da nemt at formulere sit mål. Når I så havde næste gang får udleveret mini-projekt 1, så vil nogen af jer finde ud af, at det der med at lave en problemformulering, det er måske så nemt, som det lød i første omgang. Andre de ryster det bare ud af ærmen, fordi det er de vant til. Men vi skal have et problem, vi skal have et mål. Og der må vi så finde ud af, hvad er så problemet i at nå hen til det mål. Og det er jo derfor, vi arbejder med den problembaserede tilgang. Når vi så har det, hvordan kan vi så løse det? Når vi har opstillet alternativerne for at løse, så kan vi vælge, fordi vi vurderer, hvad er konsekvenserne af de forskellige alternativer, og så vælger vi det alternativ, der giver os den højst mulige målopfyldelse. Hvis det er en virksomhed, så vil det normalt være det, der er billigst, men stadig giver os den kvalitet, vi ønsker os. Så nu vil vi finde ud af, hvordan måler vi kvalitet og pris. Når vi så har valgt, så gør vi bare, som vi har valgt at gøre. Og så kontrollerer vi. Gjorde vi det så rent faktisk rigtigt? Men nogle gange, når vi står der og skal vælge, så finder vi ud af, der var faktisk ikke nogen alternativer, vi kan bruge. Så må vi jo tilbage og så finde ud af, var det vores mål, der var forkert? Var det vores problemerkendelse? Var det vores alternativer, der var forkert? Og så arbejder kæden igennem igen, indtil vi til sidst kommer frem til, nu har vi gjort det, der bragte os derhen, hvor vi kunne tænke os at være. Den her kører vi bare igennem igen og igen og igen, indtil vi enten har fået opfyldt vores mål, eller også siger, men det er jo faktisk ikke det, vi ønsker os alligevel. Fordi nogle gange, når vi kører den her igennem, og egentlig har sagt, det her kunne vi godt tænke os at gøre, så når vi kommer langt ned i processen, og vi egentlig er der, hvor vi har fundet ud af, at det er sådan her, vi skal gøre, så finder vi ud af, det er faktisk ikke interessant at gøre det her alligevel. Vi vil hellere gøre noget andet. Så vil vi bare lave et nyt mål, og så arbejde hen imod det. Det er svært, hvis man først har sagt, jeg kunne godt tænke mig at gøre det her, og så vil vi i processen sige, at vi faktisk hellere gøre noget andet. Men så må vi bare øve os i at gøre det. Men den der rationelle beslutningsproces, den kommer vi til at arbejde med. Hvor meget skal I have i overskud? Ja. 2 milliarder nok i Nordjysk Bank. Det var dejligt. Så tror jeg, det er fast. Men så skal I bytte ejerforholdet med Jyske Bank. Den virksomhed, vi er i, hvis nu man kigger på, hvad de havde i overskud sidste år, så hvis det bare er bedre end det, så kan man jo nogle virksomheder slippe afsted med, at så er det okay. Andre kigger på, den forrentning, vi har af egenkapitalen, den skal være en eller anden bestemt procent. Og hvis den så bare er oppe på den der bestemt procent, jamen så behøver vi egentlig ikke at levere så meget mere. Når Lego de afleverer 47% sidste år, så er det ikke fordi, de har fået et krav om 47%. Men fordi de bare kører op af en kurve, der ser ud til at blive bedre og bedre. Et eller andet tidspunkt, så siger al logik, at så knækker det en kurve igen. Men vi ved bare ikke, hvornår det er. Men vi er nødt til at sætte os et økonomisk mål og så sige, i vores virksomhed, så er det her, vi i virkeligheden drømmer om, at vi kan komme op på næste år. Og hvor alle medarbejderne, de er enige i, at vi drømmer om at komme op på det her. For først, når de er enige i, der knokler for det, så bliver det jo et mål, som er rigtig sjovt. Hvor mange penge må vi bruge?
Hvor mange penge ligger der i kassen? Hvor meget kan vi låne? Simon Spies satte en ære i altid at være gældfri. Han købte aldrig noget, medmindre han havde råd til at købe det kontant. Så når han købte sådan et fly til 30-40 millioner kroner, som de kostede dengang, så er han inden forbi kassekontoret først og spørger, hvor mange penge ligger der i kassen. Nu så han fik, at der ligger 30 millioner. Nu så var det prisen, han kunne give for et fly. Og hvis forhandleren så ikke ville sælge det for 30 millioner, så, så skal vi ikke have et fly i dag. Så var der nogle andre, der overtog firma efter ham. De havde ikke samme forhold til at låne, og halvanden år senere der lukkede. Men det at være gældfri, det var sådan noget, min mor hun sagde, det var det første, vi skulle sørge for. Men er det vigtigt at være gældfri? Hvis nu man bare har sådan, at man kan få smør på brødet hver dag, så behøver man måske ikke at være gældfri. Men den der tankegang, hvor mange penge kan vi få til rådighed, er vi nødt til at kigge på. Må man slå sine medarbejdere? Det er blevet forbudt at slå folk i skolerne. Det var en fejl. Skal vi give 10.000 kroner hver måned til velgørenhed? I nogle virksomheder laver man alle mulige ting med det omkringliggende samfund, hvor man forsøger at vise, at man er rigtig social. Når Kræftens Bekæmpelse de holder indsamlingsaftener, så kører der sådan en tekst hen over skærmen. Og hvis en virksomhed giver mere end 10.000 kroner, så bliver virksomhedens navn nævnt. Så kan man selvfølgelig trække det fra som reklamer. Men hvis man tror, at reklameværdien er, at ens navn, der lige kører hen over skærmen i 2 sekunder, den er særlig høj, så tror jeg, så skal man tage et nyt reklamekursus et eller andet sted. Den der tankegang, hvordan vil vi i virkeligheden være over for vores medarbejdere og vise os over for omverdenen, det er vi da også nødt til at sætte mål på. Er det acceptabelt, at ens medarbejdere, de bare igennem de 30 år, de er ansat, bare bliver dummere og dummere? Bare får lov til at knokle for deres løn, og så ikke lære noget som helst. Altså, prøv lige, det dummeste, man kan gøre, det er at give folk en uddannelse, ligesom nogle af jeres arbejdsgiver har besluttet. Fordi alle statistikker viser, at inden de 4 år, de er gået, så har en forholdsvis høj procentdel af jer skifter arbejde. Alternativet til uddannelse af medarbejdere er bare meget, meget værre. Fordi så får man ikke udviklet sin virksomhed. Så den der, hvor vil vi lægge os på det sociale område, det er vi nødt til at sætte nogle mål for. Men forhåbentlig sammen med overskudsmål. Sådan at der er sammenhæng i tingene. Sådan vi alle sammen synes, vi får noget ud af det. Stabil vækst i overskud. Det er jo sådan en rimelig nemt mål. Det er også nemt at måle bagefter. Har vi rent faktisk en vækst i omsætning overskud på 10% per år? Så er det det, vi tror på de næste 3 år. Eller hvor længe vi nu kan holde den her målsætning. Soliditetsgrad på minimum 20%. Det vil sige, at vores egen kapital, den udgør 20% af balancesummen, at det er alt det, vi ejer. Det kan være godt, men det kan også være skidt. Hvis jeg nu kan låne til 2%, og jeg kan forrente alle mine penge til 20%, så er det med at låne alt, hvad jeg overhovedet kan. Men det er bare rigtig, rigtig svært, når jeg kommer ned i banken, hvis jeg ikke selv har penge i klemmen. Så derfor kan det godt være, at det er en fordel, der ligger omkring 20%. Men det er jo nødt til at mærke, når jeg sidder over for bankmanden. Hvornår tror han på mig? I den der løvens hule i aftes, der var der også 2 piger, der kommer og siger, vi vil gerne lave is, I skal bare give os 1,5 millioner. Og så første spørgsmål der, hvor mange penge skyder I selv ind i det? Nul. Vi har jo ideen. Og så sidder der 4 mennesker og ryster på hovedet, så skyder vi heller ikke penge ind. Og så kunne de godt, så skyder de også selv en del af deres virksomhed ind. Så lige pludselig noget andet, så vil folk godt være med til det. Men hvis man ikke selv har noget i klemmen, så er der nogle af dem der, vi samarbejder med, der synes, at det er måske for usikkert. Og hvis en virksomhed, prøv lige at tænke, et byggeselskab, der har en egenkapital på 5 kroner, vil I bede dem om at bygge jeres hus? Altså et byggeselskab, der har 39 regnskabsår og en egenkapital på 5 millioner kroner, dem vil jeg gerne have til at bygge mit hus. Men et byggeselskab, der har første regnskabsår og en egenkapital på 80.000 kroner,
sandsynligheden for, at de går konkurs, inden de falder i huset, den er stor. Men det fysisk er de smarte for at gøre der mere. Det kommer an på, hvad det er, man satser på i byggeselskabet. Altså, de fornuftige, altså de rationelle byggeselskaber ud fra risikosynsvinklen, de gør det, at de hver eneste gang, de er færdige med at opføre den til hus, så lukker de selskabet. Der er et nyt selskab, der har 80.000 kroner i egenkapital, trækker pengene op i holdingselskabet. Og så når jeg kommer og siger, min sokkel, den er ravne, nu ved jeg godt, at vi hedder Brian Byg. Men det Brian Byg, der byggede dit hus, det er 8 Brian Bygger siden, og det selskab er desværre lige for det her. Så vi har ingen ansvar. Næste gang jeg skal bygge et hus, så henvender jeg mig ikke til Brian Byg. Næste gang jeg skal bygge et hus, så går jeg hen og spørger HP Hus efter, jamen, hvor mange gange er I gået konkurs? Eller kigger I deres regnskab? Hvad siger du? Indtil at de blev solgt, der havde de kun gjort det en gang. Og der fik ejeren tæsk af sin far, fordi han sværte navnet til. Altså, det handler om at finde det byggeselskab, som man tror på. Det byggeselskab, som man tør have tillid til. Og der findes byggeselskaber, som har kørt i rigtig, rigtig mange år, hvor de har leveret en kvalitet og haft projekter, de kunne styre, sådan at de rent faktisk stadig eksisterer i mange år. Men det er svært at finde den der balance. Og der, som byggeselskabsejer kunne det da være frisk med det der med hele tiden at afskrive sig risikoen. Det er bare at lukke selskabet. Men som køber, der vil jeg da overveje, er det så det selskab, jeg vil have til at bygge. Og det er den der opvejning. Jeg tror nok, jeg kan finde et enkelt byggeselskab, der ikke har gjort det. Hvordan nedbringer vi den markedsmæssige risiko? Hvis nu jeg har et marked, hvor 90% af min omsætning den ligger på det marked, og det marked, det så gør sådan der, så er det væk. Så har jeg et problem. En enkelt lille virksomhed, der hedder et eller andet med Lund, nu er det væk, hvad de hedder. Det kommer. Hvad? Nej, det er Lundbæk, sikkert. Men Lundbæk, det er den lille virksomhed, jeg tænker på. De er et produkt, og så kan jeg ikke huske, hvorfor et, der kom først. Jeg tror, det var Cipramil. Cipramil er lykkepiller. Og så fandt de ud af, at da patentet udløb på de her Cipramil, så lavede de nogle nye lykkepiller, der så hedder Cipralex, hvis det er dem, der er nummer 2. Men hvorfor skulle jeg skifte til nogle nye lykkepiller? Fordi jeg er jo glad, som jeg er, med de lykkepiller, jeg spiser. De er utroligt svært ved at få deres kunder til at skifte, og endnu sværere ved at få lægerne til at skifte, til at anbefale det nye, fordi man er svært ved at se, hvor meget det nye det her har større effekt. Hvis nu man har et produkt, som går fra, at man har en tårnhøj fortjeneste, til det lige pludselig er lovligt at sælge kopiprodukter, som man er nødt til at sænke fortjenesten herned til, så har man et problem, når man kun har ét produkt på markedet. Og det er det, man er nødt til hele tiden at sørge for at have flere produkter på vej ind på markedet, sådan at når markedet det falder væk, så har man noget nyt. B og O har i rigtig, rigtig mange år tjent penge på deres fjernsyn og på deres stævnlæg. Men prøv lige at høre. Hvilke mennesker vil deres fulde 5 giver 170.000 kroner for et B&O-fjernsyn, som kan mindre end et LG-fjernsyn eller et Samsung-fjernsyn, som koster det halve? Undskyld, hvis der er nogen af jer, der har købt et. Hvis nu man har B&O-udstyr i huset i forvejen, og så man gerne vil have det hele til at spille sammen, så køber man selvfølgelig det her B&O-fjernsyn. Men ellers så er det bare at konstatere, at deres marked det gør bare sådan her. Fordi der er ingen, der er villige til at købe de produkter. Og så er vi jo nødt til at finde ud af, hvordan sørger vi for, at vi hele tiden er på nogle markeder, hvor markedet det kan falde væk, uden at vi går væk. Det er vi nødt til at arbejde med. Hvis nu man laver det, at man lukker en fabrik, hvordan får man så medarbejderne til at knokle til den sidste dag i den her fabrik? Hvis nu man ved, at man hver 6. uge, så opsiger man 20% af medarbejderne. Når så går 4 uger igen, så er de ansat igen. Hvordan sikrer man sig så, at de her medarbejdere har lyst til at komme igen? Der var en herinde fra Ocean Prime i Skagen. Og nu man producerer fisk,
Så når der er fisk i havnen, så er der noget at lave. Hvis det er stormvejr i 4 dage, så er der bare ingen fisk. Så kan man godt få kørt nogen op fra Polen, eller lave et eller andet snydetrik for at få fisk. Men når der ingen fisk er, så bliver folk sendt hjem og får dagpenge. Hvordan sikrer man sig, at når nu jeg får fisk igen, så kan jeg ringe og så sige, der er fisk. Og så står det der kl. 4 om morgenen og siger, vi vil gerne skære fisk. Det er ikke det at skære fisk i stykker. Det er ikke deroppe, hvor man siger, at det er virkelig selvrealisering at stå her med min lille kniv og sprætte en fisk op. Det er der, hvor man siger, jeg har det her arbejde. Måske egentlig godt, fordi jeg godt kan lide den frihed, der ligger i arbejdet. Men jeg har det her arbejde, fordi der er penge i det her arbejde. Men de der medarbejdere, når man forsøger at flytte dem over i en anden branche, så siger, hvis nu du går ind i hotelbranchen, så skal der være i seng hver dag. Så siger de, nej, det er ikke det samme som at stå og skære fiskestykker. Hvordan motiverer man sine medarbejdere, så de hele tiden har lyst til at være der? Det gør man ved at få lavet et system, så de faktisk hele tiden ved, at der kommer noget til dig igen. Du bliver sendt hjem, men selvom du bliver sendt hjem, så er det altså ikke for evigt. Altså, der går 2 dage, så er vi fisk igen. Og så er der nogle af de der fisk, der er rigtig, rigtig træls, fordi det kun er 1 måned om året, der er sæson for den fisk. Så dem, der specialiserer i den fisk, så har de måske 9 måneder om året. Nogle er ansat i turisterhverv. De ved, at der er 3 måneder om året, hvor de kan arbejde med det. Men rigtig mange af dem, de kommer igen år efter år. Og det jo handler om, det er, hvordan får vi egentlig sikre, at de her medarbejdere, de har lyst til at komme. Altså kartoffelmælksfabrikken, de har formentlig meget, meget lidt at lave i juni, juli og august. Fordi der er de nye kartofler alt klar. Men når man så kommer hen her i slutningen af september, begyndelsen af oktober, så begynder der at komme kartofler op. I rigtig høj grad. Og så når man kommer hen i december, så er der rigtig mange kartofler at lave kartoflermel af. Hvordan sikrer man sig, at folk har lyst til at blive ved med at arbejde i den virksomhed? Det skal vi også være mål for. Så når vi har lavet målet, så gør vi det meget, meget nemmere. Så siger jeg, når nu jeg har tegnet, det er mit mål. Det er vores medarbejdere. Så er der nogen, der siger, at vi skal alle sammen gå i samme retning. Nej, det skal vi ikke. Fordi mange af jer skal gå opad. Man skal gå lidt mindre opad. Lige ud og lidt ned. Og meget ned. Men det handler om, det er, at vi skal have lavet en plan, der siger, hvordan kommer vi hen til det her mål. Så længe vi alle sammen bare kan se stjernen, så ved vi, hvor vi går hen. Men vi er nødt til at skal have målet nedbrudt, så jeg ved, hvad jeg skal lave. Og så kan mit mål nedbrudt, så den enkelte medarbejder ved, hvad de skal lave. Så når de træffer en beslutning, så risikerer jeg, at de går i en forkert retning. Og det er derfor, vi tager målene op fra det samlede budget, og så nedbryder vi dem til arbejdsplaner. Og så fortæller Brian, hvad er det så, du skal lave i dag? Men så ved jeg jo, hvordan hjælper jeg med at opnå det samlede mål. Kender I Kompan? Kompan, de laver legeredskaber. På Fyn. De laver sådan nogle kæmpestore borge, men det de blev mest kendt for, det var, at de laver sådan nogle vippedyr. Man tager en lastbilfjeder, og på den lastbilfjeder, der skruer man en lille hest. Forskellen på Kompan, altså de der billige mærker, det er, at når jeg sætter mig på en hest fra Kompan, så kan jeg godt tage sådan en ordentlig tur, hvor den er helt nede og rører med snuden, og helt nede og rører med halen, og fjederen den holder til det. Og hesten holder til det. Det er sjovt. Så har man en mand, nu stod jeg ned, så maler han 3. Så kommer der direktøren ind og spørger, hvad laver du? Jamen, jeg er træplade. Og direktøren, der han laver virksomheden, siger, du maler da ikke træplade. Du er da ved at lave en hest til regnbuen. Nå ja. Og så når det var til regnbuen, så malte han lige alle regnbuens farver. Og den blev sendt afsted til regnbuen. Dengang man startede den der virksomhed, der hver dag så sagde direktøren, i dag skal vi lave til regnbuen og til mariehønen. Så mariehønen, den skal være rød, og den skal have prikker på. Og det var fint, og alle medarbejdere, de vidste jo lige præcis, hvad de skulle gøre, for at gøre børnene glade ude i børnehaven. Så blev den lidt større. Så måtte værkføreren stille sig op på en ølkasse ude i frokoststuen, og så sige, i dag skal vi lave til regnbuen og Albert og mariehønen og Hans, eller hvad børnehaven de nu hedder.
Folk var stadig glade, fordi de vidste jo, at det var børnene, de lavede de der legeredskaber til. Det var godt. Så blev de lidt større, og så havde de to hold ind i frokoststuen. Så duede det ikke det der med at stå på ølkassen to gange. Så blev de enige om, at man hængte sædlet op på opslagstavlen. Og på den der sædlet stod der, hvem man leverer til. Og hver gang der så var en bil, der kørte afsted med en ordre, så dyttede lastbilen, mens den kørte rundt om fabrikken. Og folk, nå ja, det er fordi vi laver til regnbuen i dag. Og de laver rigtig gode lejeredskaber. Så blev den gamle ejer træt. Så solgte han til et eller andet klodsefirma fra Billund. Jeg ved ikke, hvad de hedder, men nogen, der har mange penge. Og så kommer der sådan tre McKinsey-fyre fra Lego. Stramt, sort, slips i deres mørke jakkesæt. Og så det første, de siger det, de der irriterende lastbiler, der dytter hele vejen rundt om fabrikken, kan I ikke få dem til at holde op? Jo, det kunne man godt. Så kommer de ind, lige kører vi. Kommer ind til en mand, han står ved at male en hest, og så laver han en rød stribe, og så laver han en orange stribe, og en blå stribe, eller hvilken farve regnbuen den nu har. Og så spørger han, hvad laver du? Jamen det er til regnbuen, den skal have regnbuefarve. Prøv at høre, det er en træplade. Det var 2 sekunder at lakere den. Det der, det var 5 minutter. Nå ja. Så skete der det deres resultat, det gik fra at gå sådan der, til at gå sådan der. Så fandt Lego ud af, det var ikke sjovt at eje et kompagn. Så de gik ud og spurgte efter, er der nogle køber? Den gamle mand nede på Fyn, han sagde, det er min virksomhed. Det går ondt, det her. Så jeg spurgte han, hvis jeg nu giver det halve, må jeg så få min virksomhed tilbage? For Lego, de har ingen penge, det må du hellere gerne. Så kommer han ind i virksomheden, ser ham den anden, der står med der træplade. Spørger, hvad laver du? Jamen, med der træplade. Nej, du gør det ikke. Vi gjorde kompagnet så der en gang til. Og det hele handler om, det er den der motivation, folk de har ind i hovedet. I historien, når nu I læser den i bogen om Lego, så er den en lille smule fortegnet. Men det handler om, hvordan flytter man folk ind i hovedet, så jeg rent faktisk synes, jeg er med til at udvirke noget stort, i stedet for bare at stå med træpladen. Og får I det ned igennem, så den enkelte kan se, hvad vedkommende udretter. Så når man sidder og bogfører bilag, så jeg er med til at gøre det her, så børnene de har det sjovt i børnehaven. Så har vi nået det, vi gerne vil. I næste time, så sætter vi lidt tal på, fordi jeg har en aftale med Starbucks, tror jeg, det hedder nu om dag. De er nemlig åbent indtil 1930. Så hvis I har lyst til at besøge dem, så starter vi igen kl. 19.30. Pause.